Hej og velkommen til mit video-CV. Mit navn det er Michael Maja Christensen. Jeg er en frisk ung mand på 28 år. Jeg bor i eget hus i Kolding sammen med min kone og vores lille dreng. Jeg søger salgsjob i form af salgskonsulent, account manager eller lignende. Det gør jeg, fordi jeg ved, at jeg kan sælge og at jeg er god til det. Især igennem min tid som salgsleder og afdelingschef, hvor jeg solgte forbrugerelektronik, har jeg været vant til at lytte til mine kunder, spørge ind til deres behov og finde den løsning, der passer dem bedst. Jeg er meget velovervejet i mine beslutninger og er sikker på, at jeg træffer den rette beslutning i første omgang. Jeg vil være en god medarbejder for din virksomhed, fordi at jeg engagerer mig 100% for det, jeg laver. Fordi jeg elsker nye udfordringer, der skal løses. Fordi jeg har masser at gå på mod, og fordi jeg kan og vil skabe resultater. Ganske enkelt, fordi jeg kan være med til at gøre en forskel for din virksomhed. Nu håber jeg, at du sammen med mit fulde CV har fået et indblik i, hvem jeg er, og at jeg derfor vil komme i betragtning til at blive jeres kommende medarbejder, hvilket jeg er sikker på, I ikke vil fortryde. Tak fordi du tog dig tid til at lytte med.